Dag, jeg hedder Lars Mathiasen, og jeg er frivillig i mandeklubben på Bronzealdervej. Det har vi kørt på 13 år nu, og det vi gør, det er, at vi mødes med mændene på Bronzealdervej hver onsdag formiddag. Og enten er vi i pedellens værksted, eller også er vi ude og kører ture i nogle busser, vi låner. Det, der får mig til at være frivillig her, det er, at det giver et afbræk i min arbejdsdag, og så får jeg rigtig meget med hjem ved at være sammen med de ældre. Vi er jo kammerater i mandeklubben, og mændene, de glæder sig som regel jo til om onsdagen, når vi kommer og henter dem. Det er sådan, at vi alt andet lige tager rundt i husen og henter dem, når de er klar til det. Så har vi et fantastisk samspil med de ansatte på Bronzealdervej. Vi har nemlig fået etableret nogle rigtig klare linjer for, hvad der er frivillig arbejde, og hvad der er de ansattes arbejde. Desuden tager vi på dyreskue, vi tager ud og ser motorløb, og hvad de har lyst til, vi tager ud og fisk, tager ud og ser andre klubbers aktiviteter og sådan noget. Og hvad er det så, der driver en frivillig? Jamen det er det, at der er klare rammer for, hvad vi må lave og hvad vi skal lave. Der er tillid til, at det vi gør, det er i orden. Personalet ved, at vi går ikke i gang med noget, vi ikke ved noget om. Så alt i alt, så kan jeg kun sige, at hvis man har lyst til at være en del af frivillig team på Bronzealdervej, jamen så kan man jo bare komme forbi enten onsdag formiddag i mandeklubben, eller bare henvende sig til de ansatte eller hos ledelsen på Bronzealdervej. Så kan man hurtigt få en snak om det.